Ja, det er så den her maskine, vi plejer at bruge, når vi skal lave spor ud på golfklubben, men den har ikke været i brug i år nu. Cecilia Bjørklund er formand for Silkeborg Skiklub. En skiklub, som har en historie, der går langt tilbage i tiden. Silkeborg Skiklub er en af de ældste i Danmark. Den startede på en måde i 1925 med en kælkebane på 600 meter. Bagefter i 1929 blev der lagt de første spor til langrend. I 1942 får Silkeborg Skiklub Duedal Bjerg. Der får vi anlagt langrend, og vi får bakker, som vi kan stå på alpin skiløb, plus en hoppebakke. Det er en af Danmarks højst beliggende hoppebakker på 40 meter. Og i 1942 der havde vi faktisk det første Danmarksmesterskab. På styrtløbsbanen der tog det 10 sekunder at komme ned, og slalombanen 17,5 sekunder. Efter nogle år med masser af sne, så døde skiklubben lige så stille. I 1979 får man startet Silkeborg Skiklub igen. Og der tager man ud til Åredal Bjerg, hvor vi har en enkelt mand, Erik Åredal, som frivilligt laver en lift. På et tidspunkt er man helt op på at have 2 lifter på det her bjerg. De alpine aktiviteter i skiklubben er nu henlagt til sydligere himmelstrøg, og klubben arrangerer hvert år fælles skiture sydpå til Alperne. Netop nu er de afsted for 30. gang i træk med 72 medlemmer i alle aldre på ski i Østrig. Langrend derimod har vi lige så snart der er en lille smule sne, så får vi lagt nogle langrendløjper herude på Silkeborg Golfklub. Og når vi har lidt mere sne, så får vi også lavet nogle gode langrendsløjper i skovene. Som en, der elsker at stå på ski, så er det vigtigst jo i hele verden at få en masse af sne. Så lige så snart sneen kommer, jamen så står vi herude, og vi samler folk, og vi løber på langrend, og vi nyder det simpelthen. Så snart sneen kommer, så kører vi.